Det er så, resultatet af en forskning, som jeg prøver på at få en levevej ud af. Ideen startede for 3 år siden. Det var, da jeg var på rensdyrjagt. Der fik jeg selvfølgelig ikke noget rensdyr med hjem. Men på vej hjem, der tog en sæl ude i fjorden. Og den skød jeg. Men så forsvandt den pludselig. Og lidt efter søgen, der fandt jeg den mellem alt en hel masse tang. Og der skød den så. Og alt imens jeg var ved at hive den op på båden, der var det ligesom om, at sælen, den spurgte mig, hvorfor bruger du ikke alt den tang, du har her lige ved siden af? Altså, ja, hvorfor ikke? Siden dengang, der har så tanken forfulgt mig, og siden dengang, der har jeg så prøvet at finde ud af, hvad bruger man tang til? Hvad kan man forstå ved tang? Ja, hvorfor bruger den ikke? Og så er jeg kommet til den stadie nu, at nu er jeg begyndt at producere som den eneste tangproducent, officielt godkendte med til menneskeføde. Og så småt er jeg begyndt at lave nogle eksport samarbejde med Bjarne, som har været rigtig god. Og som sagt, der har jeg også sådan stivstålet 40.000 km, men det skulle være så 90. Vores kyster, det er jo så 90.000 km, og vi er kun 6, så vidt jeg ved, som har fået tilladelse til at høste og samle tang. Og vi 6, vi kan jo selvfølgelig ikke, som der bliver fremlagt, ikke høste vældig meget. Det kan vi ikke. Og fordi det er en kyst, som vi har altid fjorde, og det er altid små øer. De er jo bevokset med havets planter. Lige fra den øverste og ned til 50 meter. Og derved er der et rigtig stort potentiale for Grønlands eksport af den rigtige vare, eller den virkelig luksusvare. Fordi at der er jo for eksempel Fukushima-ulykken. Der har man så observeret på USA's kyst, at radioaktive stoffer, de er så også med. Den spredte sig til USA's kyst også. Og derved kan vi jo faktisk udnytte andres uheld på den måde også. I og med, at det er meget nyt, det her, der har jeg så tænkt her i morges, hvad kan jeg bruge jer til? Alle I kloge mennesker. Hvad kan jeg bruge jer til egentlig? Mig som har hænderne i tangen. Der er så mange ting, som jeg ikke har fået helt på plads endnu. Fordi det har været en solokørsel med produktionen af tang. Jeg har ikke haft nogen at spørge, hvordan gør I? Alting skal jeg stadigvæk selv prøve at finde ud af. Det er derfor, jeg siger, hvis du ikke prøver, så får du ikke noget fra. Så jeg prøver mig frem, så at sige. Hvordan gør jeg med produktion? Hvordan gør jeg med afsætning? Hvordan gør jeg med pakning? Det er alle de små ting, eller som det kæmpe store ting, for et sådan lille firma som mig. Der er omkring 200 forskellige planter i Grønland, som er spiselige, har jeg fundet ud af. Og i Grønland, der har vi kun meget få ord til havsplanter. Men for eksempel her, der er der 4 forskellige blæretang. Og de
er rigtig gode. Men indsamlingen, kan være meget, det er på et spædestart stadigvæk. Og indsamlingen af høsten af tang, det skal stadig udvikles. Og jeg har prøvet at lave en slags tråd, men den virkede ikke. Og det jeg gør nu, det er, at jeg samler trivende tang nu. Altså uden for byzonerne, der hvor man ikke må fiske. Og der er masser af tang. Og den tang, som vi kan se, det er jo langstækkelig bladtang. Den kan blive op til 10 meter. Og i en big bag på 1 kubikmeter, der kan der være 100 kilo våd tang, som så bliver til slutproduktet på cirka 7-8 kilo som tør. Så der er stort spild der. Men kvaliteten er jo faktisk den bedste, så at sige. Vores brug af havets planter, de er i sin spæde start. Og nu, efter at jeg har været på tv og radioen, der har jeg så fået til gengivelse, at tang, det er kommet ind i folks bevidsthed her. Mest på grund af, at de er sunde. Men at kommercialisere det, det vil nok tage 4-5 år, måske, ved hjælp af Bjarne. Når jeg siger sunde, så er det jo det, at havets planter, det er 10 gange sundere, og det indeholder mere 10 gange mineraler, vitaminer, sporstoffer og alt andet godt end landets frugter. Der findes også omega-3, som vi plejer at sige. Omega-3, det er for kroppen. Det er meget for kroppen. Der findes også en, der hedder omega-6. Og det er faktisk den, som vi burde i kloge. Der er mere af omega-6, de er føde til hjernen, som også findes i tangen. Så de er faktisk 10 gange sundere, de er også videnskabeligt bevist. Blæretang indeholder de forskellige ting. Der er jo en hel masse gode ting, som kroppen har brug for. Jeg vil ikke sådan rense dem op, men der er en hel masse gode ting. Og mit visioner, det er jo, at selvom jeg vil få succes med mit eget firma, der vil jeg ikke kalde det succes. Fordi jeg vil først kalde det succes, når jeg har fået tørresteder i 5 forskellige bygder. Fordi ude i bygderne, altså den tør tang, det kræver ikke nogen teknologi. Det kræver ikke nogen høj teknologi. Det kræver snore, tøj, og så ved hjælp af naturen, der bliver så tør. Tørretiden om sommeren, det er 2,5 døgn. Nogle gange 1 døgn. Det kan Ole måske også i timer. Og vi har masser af dem. Det er så bare med at få det kommercialiseret. Og de arbejder der også rigtig meget godt på. Som Bankman siger, altså at han siger, at det har den fatte, den lange ende, hvad angår tankproduktion. Men det må så tiden vise, hvordan det er. Og tang, det kan bruges til alt, lige fra kosmetik til fiskeretter, til kødretter og ja, alt faktisk alt, og som også i selv har lige smagt, bare som snacks også. Men oplysningen om tang, det skal der stadig gøres meget ved. For det er rigtig meget nyt. Det er rigtig nyt. Selvom det har været undervejs i 3 år, så er det først her i år,
at jeg begyndte at producere. Og folk, de er først ved at lære, hvad man kan bruge dem til. Så der er et godt stykke vej nu. Det her billede, det er fra Sisimiut, hvor vi på klods lavede et prøvesalg af lakstæk i bladet. Men det bliver godt modtaget, og jeg har kun fået positive tilbagemeldinger, også fra nogle ældre mennesker, som har døjet med et dårligt knæ. De har kunnet fortælle, at den dårligdom, som det har i knæene, det er faktisk væk, efter at de begyndte at spise tang. Og min kollega nede i kollega Russerøjne, der har hun haft forhøjet blodtryk, og så begyndte hun at spise tør blæretang 5 gram om dagen. Det var nok til, at hendes blodtryk det faldt. Så der er gode perspektiver i den her, i folks sundhed her. Altså tang, det er ikke bare tang, det er rigtig et godt, det kan blive til et godt indtægtskilde for Grønland fremtiden. I og med, at Ole fremlagde, at produktion på verdensplan er på 20 millioner tons. Og så den seneste oplysning, jeg fik, det er, at hollandske forskere, de har udtænkt en plan for, at de vil lave et farm, eller tangfarm ude i Atlanten, så de kan brødføde hele Europas befolkning med tang. Hvorfor ikke lad os brødføde Europas befolkning? Vi har jo 90.000 km kyststrækning. Og vi er selvfølgelig kun 6, eller det kan blive til mange, som kan leve af tang. I og med, at vi får penge ind til landet. Men det kræver så, at I alle sammen med jeres netværk kommercialiserer tang fra Grønland. Altså alene mig og Bjarnes hjælp, det kan jeg selvfølgelig ikke gøre. Og verden er først ved lige ved at åbne de her, især i Danmark, der er det først ved at finde ud af, at der er også tang fra Grønland. Arktisk tang. Derfor skal vi bruge at vores virkelig rene vand heroppe. Havvand. Også fordi vores tidevandsforskel, den er så stor, at den renser jo faktisk alt. I forhold til for eksempel Danmarks indre farvand. Der er gode muligheder der. Og så er spørgsmålet også, hvad tænker myndighederne? Hvad vil de med tankproduktionen? Alt er svært i begyndelsen, men nu synes jeg, at de har slået hul på byen. Og så sagt, der er gode muligheder for indtægter. Også for bygderne. Fordi bygderne, der er der mere rent vand, mere rent luft. Så det er faktisk hele naturen, som selv producerer tang. Det er altså arbejdspladser og økonomi inden for tang. De hørte, som man skal over, det er, at 80% af arbejdsstyrken, det er så offentligt ansat. Eller sådan. Og det er sådan lidt svært at starte noget nyt. Og som vi snakkede med bankmanden i går, altså iværksætteri, det er jo ikke sådan med i vores kultur. I og med at 80% af arbejdsstyrken er offentligt ansat, de får deres løn hver måned. Helt sikkert. Men når man er sådan iværksætter, eller skal prøve at leve af noget
uden de offentlige hjælp, så det kan være lidt svært. Og ja, jeg vil slutte her, hvis der er nogle spørgsmål, så velkommen.